Velkommen til vores juleshow. Men det er stadig et efterår. Og hvordan kan det overhovedet være sne, når det er efterår? Det er jo de finder også i det mest kolde det land, der overhovedet er. Det er det er det samme, den man snakker om. Det er jo det, vi er det mest nordiske sted i Ellendor. Så er det så koldt nogle dage. Det føles ikke som Ellendor i på en måde. Så koldt kan det muligt være Ellendor. Det er realistisk det her. Vi ligger jo sydpå i forhold til de andre lande. Man kan det jo være lige så koldt som Djausland. Det giver ikke nogen mening. Nå, så ved jeg ikke engang, hvor vi har rejst hen. Jeg tror, vi er det et andet land i den grund. Jeg tror, det er her Nordpolen eller sådan noget. Nå, så skulle være endnu koldere, tror jeg, end den der. Kan vi ikke engang finde ud af, hvor vi er? What? Det er jo stille, sikkert. Det kan du ikke selv. Aha, nu er det ikke sjovt mere. Ups, der er jo der har flabet igen, Simon. Tænk for dig selv. Ups, du er tjern igen, Simon. Du har også tjern. Ups, du bliver ved at flabe, Simon. Jeg tror, vi er FNAF-landet, siden at vi er ved Freddy-restauranten. Ja, igen. Hvordan skal det kunne være det land? Det er heller ikke nordpå. Det tror jeg så ikke på, at det er noget med hvor i kontinentet landet ligger. Og hvordan vejret er, sikkert. Det vil ikke give nogen mening. Så kan jeg lige så godt bare sige, når Teen Titans, de ligger jo de ligger på den allermest sydste, der hovedet er i kontinentet. Men der har det jo neutralt vejr, så hvorfor skulle det ikke have varmest det sydpå? Nu har du ikke noget at sige, hva'? Nej, nu er det ikke sjovt mere, fordi du er ret. Nå, men hvorfor er det lige her igen i FNAF-landet, når vi hvor er vi dog? Det koster mig ret mange penge at rejse herhen, faktisk. Det er også sådan set dig selv, der valgte det, men okay. Har jeg snydt mig selv. Bortset fra, at du får gaver. Er det allerede jul, Simon? What? Hvor dårlig din hukommelse lige. Det er ret god. Simon. Jeg har ikke Simon. Det gør du nu, Simon. Bare nu ret, Tika. Hun er bare til det. Nå. Jeg synes, vi skal gå indenfor nu. Det er ret koldt herude. Nu gør vi sikkert det der igen, hvor vi taler en gang som altid, når vi går ind. Jeg var lige at dræbe en. Ja, mennesker er ret dumme her. Hvorfor der gamer et land uanset hvor man er? Sådan, vi tager en FNAF-landet, og alligevel der gamer et land. Det er godt nok der er godt nok mange, der har bare rejst til andre lande, der kan godt forstå for, at de ikke kan lide deres eget land. Ja, deres land er ret skål. Jeg kommer til bare at gå ind i vinduet lige i stedet for. Har du smadret? Ja, bare glem det, det er ikke engang vores hus. Jeg tror bare, jeg går igennem vinduet. Ja, det er meget nemmere. Ja. Ups, nu kommer jeg, Timon. Du åbner for mig, Timon. Jeg tror bare, åbne døren. Jeg tænker, at normalt så plejer vi en altid den grund altid først åbne gaverne. Men jeg er ret sulten. Og det sendte jeg det. Hvor mange bedstemorgrise er der lige? Der er en mere, Timon. Den lille mini bedstemorgris. I er godt nok mærkelige. Hvorfor kommer det fra mig? Ja, jeg giver bare en ret. De er ret mærkelige. Det må jeg skynde mig at sidde sammen med den børn. Jeg skal ikke sidde sammen med Tika.
Jeg gider de vil ikke sidde sammen med dig. Aha, det er ham, jeg vil sidde sammen med. Vi er interesseret sammen med Foxy. Jeg er tilfreds. Hvor sjovt, men plejer siger tilfreds, og så siger jeg tilfreds i stedet for. God joke. Du kan også lave jokes. Hvorfor skal det ligne, at jeg siger det, Jav? Det lignede deres stemme, Jav. Sådan det kommer, at jeg sagde det, Jav. Vent, skal jeg bare sidde ved en? Nå, du sidder med bedstemor Gris. Og ikke bare heldig. Vi kan sgu godt være på det her bord her. Ups. Jeg har fået en anden til at komme med. Hils på den mini med den lille bedstemor Gris. Jeg er også bedstemor Gris. Vi er 2 bedstemor Griser. Ups, der er vist en cupcake, var Timon? Hvorfor vil jeg ikke råde af en cupcake? Det er fordi det er sjovt af en cupcake, Timon. Ja, Timon. Jeg er klar til, hvad jeg skal spise. Skal det vores køkkenchef her? Nej, det skal nok ikke være Jake. Det er godt mærkeligt. Ej, nu fjerner den. Ej, se lige, hvor nuttet jeg er. Ej. What? Hold da op, hvad sådan, mand. Jeg har faktisk nogle botten, der jeg er klar. Hvorfor det går med? Du får vel sikkert god cola, fordi din Foxy jager. Jeg skal selvfølgelig nok drikke det der. Jeg kan ikke engang forstå, hvad du siger ordentligt. Er jeg spasser eller sådan noget? Kan ikke bare klappe i, Tigger? Til stop med, skal du får den her dobbeltburger for mig. Åh, lækker, jeg fik en burger. Han får fået det til. Hvorfor skal jeg få det her sådan rigtig lækkert mad? Der er lige sådan for en grund. Du får en burger med nu. Jo, jeg fik den bedste, jo. Og der kom også en cola, jo. Du får den her pizza. Så du her. Hvor er det? Værsgo. Ups, jeg fik noget kød i Timon. Hvorfor det skal jeg for at komme og få? Jeg får en peberfrugt. Det kan jeg ikke tåle. Du dræbte min... Et eller andet, jeg ved ikke engang, hvem det er lige meget. Hvorfor ligner det ikke? Nå, det er fordi, jeg min burger fløj i luften før. Nå, hvad får jeg så? Hvad er så pepperoni på? Det skal jo for mig ikke engang selv må vælge mad. Hvorfor skal du bestemme, hvad vi skal spise? Sådan er det bare. Jeg er kokken. Du lyder godt nok sur hele tiden. Hvad kan Bonnie godt lide? Du får spaghetti og kødsovs. Okay, det mindste får jeg noget godt. Og til drikke. Det kan jeg godt nære her. Nom. Værsgo, du får en æble juice. Men får ikke engang plads til det. Nej, det mener, du skal drikke den sådan der. Det var du bare det lærksk overfor. Og for sin hånd han drikker selv. Hvorfor skal min være så lille, jav? Dumt. Det er lidt omfør. Værsgo, du får også den her.
Og 2 cola og jav. Det er som om, at han er den flinkest med mig, bare fordi jeg selv er en voksen. Det er et snyd. Ja, og du får endnu mindre. Hvor er den lille cola? Nå, jeg får kun peberfrugt til at spise. Så kan jeg mindst få noget godt at drikke. Nu må du spørge så pænt, så får du en appelsinjuice. I det mindste får jeg sikkert en god drikting. Du får en grøn æblejuice. Du kan også bare have sådan en juice i den grund. Hvad skal jeg for det? Og hvad skal jeg for, at jeg skal drikke den på den der måde der? Det er godt så mærkeligt. Du bruger gange mange penge på en måde at gøre det der. Ja, du får en lidt dårligt kokosvand. What? Hvor uheldigt. Så unlucky. Twisken, guys. Jeg skal spise. Bagefter kommer desserten. Seriøst? Hvordan skal jeg kode på med den her? Det er jo bare en lille peberfrugt til munden. Jeg ved, at det bliver hurtigt færdigt med at spise. Jeg ved, hvordan jeg kan være hurtigst. Det er en god burger. Jeg kan godt lide beskære kødsovsen. Jeg har allerede spist det hele. Jeg har bare også kommet til at spise tallerken. Jeg var lige ved at spise bordet. Jeg sidder bare på fritterne. Det kan jo godt lide så hurtigt, man kan være i jav. Jeg kunne spise hele menuen jav på en gang. Jeg spiste også bakken. Så jeg tid til at drikke min cola. Sådan. Det var også god. Det var også rigtig god. Det er realistisk, Timon. Ups, jeg kom til at spise bordet. Jeg må være rigtig sulten. Men jeg fik jo også kun peberfrugt. Nå, vi er nødt til at finde os et nyt bord af en grund. Når de har været ventet på det her. Haha, vi kan også fjerne bordet. Nå, så må vi bare bytte andet på den bordplads. Så tager jeg bare det her bord. Nu har jeg bare ikke med at spise det igen, bedsmå gris. Det kommer an på, hvor sulten jeg bliver til. Haha, så skal vi sikkert... Vi er engang... What? Det bliver godt dyrt, og vi er engang... Vi er kun teenager. Nå, men vent. Det er jo ikke engang mig. Det er ikke engang os, der skal betale. Det er kun dig, hvis du gris, der skal betale 1000 for et nyt bord, når det er. Jeg har ikke rigtig nogen penge til mig. Nå, så kan jeg godt lade være med at spise bord. Det er jo ikke særlig normalt at spise et bord. Du får lige dessert. Hvordan skal HK have en her appetit til dessert nu, hvor du spiser et kæmpe stort bord, når det er så lille? Jeg kommer tilbage for at give desserten. Nej, du har det fundet. Jeg bare... Ups. Det var også fik chokoladekage. Du får en ny, fordi jeg kom til at smide på gøveren. Jau. Jeg får chokoladekage, jau. Du får den her. Og det er en rigtig god kage, jeg vil få. Du får en banan til dessert. Værsgo. Akademi. De får kage alt muligt, og så skal jeg bare have bananer. Jeg skal også spise skralden. Det prøver du ikke. Det kommer det største. Ja. Du får en is, hvor der er en smag. Aha, jeg er helt sådan så lucky. Det er sådan, du ikke kan lide mig, Timon. Det var den, jeg mindst kan lide, faktisk. Ja, du får en pose chips med ostesmag. Eller det er ost. Nej, det er classic. Skål. Haha, sådan nogle rigtig kedelige almindelige chips uden nogen krydderi. Jeg tror bare, jeg spiser posen. Ja, du får nogle kiks. Værsgo. Hvordan kan det overhovedet være dessert? Hovsa. Hvorfor er nogle kiks så OP? Haha, haha, mine chips.
Hold det med tryl. Så. Hvad der hedder det OP? Nå, vi bliver vist nødt til at skifte bord af den grund. Gæder for. Jeg er nødt til at stille den forsigtigt, så den sidder fast, og den ikke bare er fuldstændig syg i hovedet. Hvor er mine chips henne? Nu har jeg ikke nogen dessert. Det gør snyd. Jeg møste blev sundt af det. Nå, det ligger der. Nå, nu bliver det gode endnu bedre, fordi det her er lagt på jorden. Eller gulvet. Jeg håber, jeg kan lide os dessert nu. Velkommen. Det var det, I skulle have. Der er god chokoladekage, ja. Og den her fødselsdagskage, den kage er rigtig god. Hvor er heldig. Rigtig lækre bananer. God is. Jeg håber, du nyder din mad og dessert, og du var godt heldig, var Tigge. Ja. Det var også lidt uheldigt. Det eneste, jeg fik der overhovedet godt, det var den der spaghetti og kødsovs. Jeg fik godt nok også noget mærkeligt noget juice, som drikkevarer til sådan en fin fest her. Pizzaen var til gengæld rigtig god. Jeg var heldig end dig, Bonnie. Nå, jeg var nok den heldigste. Jeg fik en pomfritter og en burger, og så fik jeg også en god drik. Jeg fik 2 uden cola drikke her, plus en burgermenu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal for det. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg spiste. Jeg var også heldig og fik en peberfrugt, og så bananer til dessert. Hvor heldig kan man være. Okay, det her bliver lidt svært. Nå, men det gør det jo ikke engang. Nu skal vi udenfor og se på vores gaver. Jeg skulle ikke lægge vinduet. Der er åbent her. Kom med sammen. Nu skal vi udenfor og åbne vores gaver. Jeg har købt vent. Så jeg går bare ud af vinduet. Hvorfor skal jeg altid smadre tingene? Jeg kommer til at skal betale regninger for alle de her vinduer også. Jeg er klar over, at det nærmest koster 4.000 i alt de ting, vi har ødelagt. Der ryger jeg bare ødelagt lidt smule mere. Nu måske 4.200. Nå, jeg går bare igennem vinduet her, når de vil have noget klasse. Ups. Jeg har lyst til at flabe ødelægge endnu vindue. Skal jeg prøve? Nej. Jeg kan ikke engang, jeg er ikke stærk nok. Hvor er det svin? Okay. Der henter gaverne. Okay, den her. Sikke en mærkelig farve. Hvad er det, jeg har fået en farvehoved? Er det mig, der er den her? Jeg tror, den er til dig, Foxy. Og så må det her være... Den er jo helt blå i en eller anden grund. Det må være... Det må være dig, Bonnie, der har den her. Godt nok en mærkelig farve. Du fylder. Det er dig, Tigger, der har den her. Og så er det mig, der har den her. Og jeg kan huske det her så godt. Her bedstemor Gris, du får den her. Ups, hvor er jeg heldig, Timon. Du får den her sige. Så heldigt. Jeg håber, jeg får tøj. Du er lidt dullet. Det er sådan, det fungerer herovre. Når der er nogen, der kan lide tøj, så vend du. Bare det kan lide det, så er man bare du. Det giver ikke nogen mening. Jeg glæder til at se, hvad jeg får. Hvad kan det være i sådan en lille gave her? Det skal jo være realistisk nok. Hvad er lige sagt, var det realistisk? Hvor end? Nej, det er godt mærkeligt. Jeg prøver at åbne min jav. What? Jeg fik en sovetomat jav, lige det jeg ønskede. Hvordan kunne den overhovedet være den her lille bitte gave? Den er meget større forhold til gaven. Hvad sker for det? Nå, det kan muligt være så ulistisk, når jeg åbner min.
Jeg fik et køleskab. Hvor heldig. Selvom det ikke giver nogen mening, at den kan være sådan lidt en gave derinde. Og den er overhovedet muligt, og hvordan kan vi overhovedet bære det her? Hvor jeg får sådan nogle rigtig luksusting. I det mindste, det fik du, der er rigtig god mad. Gaven er meget vigtigere. Og så får jeg et ur. Og den kan overhovedet være derinde. Den er meget større. Det burde kun være sådan nogle rigtig små familie. Nå, du kan se, hvad klokken er. Så vigtigt. Nu forstår jeg at få noget rigtig godt sikkert. Og så får jeg en kande, hvor man kan koge vand. Så selvfølgelig skal jeg være uheldig. Det er som om han, der klæder sig ud som julemand i kaliber. Selvfølgelig får jeg noget skrald. Jeg får en skraldespand. Det er fordi det er skrald. Haha, var den god joke. Du kan også skrald, Tigge. Som om at dine er bedre. Jeg kan muligt være uheldig igen, Timon. Hvad skal jeg vælge at åbne, Timon? Jeg fik en sofa, Timon. Hvordan kan det lade sig gøre, Timon? Den er helt beskidt, Timon. Der er lidt jord på, Timon. Det er kun Foxy og Tigge, der har fået noget rigtig godt. Hvorfor lige præcis Tigge? Ha. Nå. Nej, nu skal jeg... Jeg tror bare, jeg betaler for en, der kan teleportere dem. Jeg kan også, Timon. Du kommer sikkert bare... Du har bare lyst til sikkert at stjæle dem, så for at du har dem alle sammen. Nå ja, det er rigtigt, Timon. Det kan jeg godt finde på. Jeg har ikke lige til en gå den, jeg har ikke lige til at teleportere butikken. Som om der findes en butik. Velkommen til teleportere butikken. What? Du tager fejl hele tiden, Tigge. Ha. Ja, jeg vil gerne betale for at du teleporterer vores ting hen til de der hus, vi har. Okay. Det tager nok noget tid for jer her. Hovsa, jeg kommer til at vælte alle sammen på én gang. What? Hvor mange magier har du lige? Det er ligesom en teardown, der har du også magier. Jeg kan jo snakke om teardown. Jeg wallhacker lidt. Ja, det skal jeg love for. Hov. Jeg skal have de rigtige øjne. Hov, det var forkert. Så. Nå, okay. Jeg ved også bare, hvor I bor. Du har det der FNAF-hus. Og så teleporterer de svorsomat til dit hus. Og så kommer det til dit hus. Og så får det til dit hus. Og din sol kommer til dit hus. Jeg kunne næsten ikke tåle det, Timon. Hvad med min tekop? Nå, jeg så den i gang, fordi den var så lille. Nå. Hvem skal betale alt det her? Jeg tror bare betale for hver hos eget. Nå, okay. Det koster alle sammen 500 kroner. Ting. Timon. Ja, nu er det tilbage. Hvor det var billigt. Jeg skulle lige vente til det, så den ikke hørte det, så den gør det dyrt lige pludselig. Men sådan kan de godt finde på at gøre nogle gange. Nå, nu skal vi lidt lade riffelgaveleg. Det venter lige til, at jeg alle sammen kommer ind. Tigger, kan du ikke lade være med at smadre noget hele tiden? Hele tiden? Hvad snakker om? Det er kun mig. De andre har... Bonnie har da også smadret noget, og det har Besmo Gris også set lige der. Jeg kan altså ikke gøre for det. Jeg er bare lidt klodset. Det er den eneste, der rent faktisk er så fin. Og smart. Ja, tog på det. Ja. Jeg vil gerne smadre noget med vilje. Men jeg kan ikke, jeg er for svag til det. Jeg kan smadre det her. Det er godt, at jeg ikke har smadret noget. Det betyder bare, at det er kun jer, der får regningerne. Ja, så behøver jeg ikke engang være sur. Hvor er hønnen? Nå, det er jeg, Timon. Jeg kunne næsten ikke finde mig selv, Timon.
Det kommer til at tage lang tid det her, men det er også den sidste ting, og så går jeg hjem. Jeg er også begyndt efterhånden at blive lidt træt af at høre på Tigger hele tiden. Hvorfor er jeg irriteret af hovedet? Hvorfor er jeg hovedet venner egentlig? Det ved jeg ikke. Det var sådan set Bonnie, der sørgede for, at vi blev venner alle sammen. Haha, du skal ikke have så for venner ved Tigger, Bonnie. Jeg synes, hun er fint nok. Det er kun fordi, at du er den eneste, hun ikke er flabet imod. Til gengæld er jeg ikke sur ligesom dig. Du er sur hele tiden. Nå, kan jeg ikke snakke om noget andet, nu vil jeg bare gerne spille det her spil. Det er rigtigt nok, Foxy. Jeg skal bare lige finde mig en plads, Timon. Men der er ikke ret mange pladser til mig. Så jeg tror bare at tage den her Timon. Ups, du fylder. Du fylder også, Timon. Kan jeg ikke lade mig smadre alting? Det kan jeg gøre for, Timon. Du sidder på stav til at gøre det med vilje lige nu. Hvad snakker du om, Timon? Jeg gør det i hvert fald ikke med vilje, Timon. Der skal jo være plads, jo. Timon. Bør jeg virkelig klemme for Timon hele tiden? Ja, Timon. Jeg forstår ikke, hvorfor vi er hårdt venner med små gris og Tigge, men okay. Nå. Jeg tænker, at vi skal ind på den her. Og nu har den bare ikke med at være flabet, hvor den, ligesom sidste gang, hvor den ikke engang gider vise noget. Der er højst tekst. Den slår en stik, som må tage en gave, og bagefter skal kæmpe mod hinanden. Så hvis musikken vil stoppe, det betyder snart, den har været for lang tid. Okay. Jeg slår. Hvor er jeg heldig. Så jeg lige det? Det betyder, at jeg må tage en valgfri gave. Jeg tror, jeg tager selvfølgelig den største, og hvorfor? Fordi den er størst. Det kan muligt være dig hele tiden. Uheldig. Hvad er mig? Vent, var det overhovedet mig? Jeg kan ikke engang sådan, jeg selv vil se, hvor jeg er. Det er mig, Jav. Du skulle ikke se stille. Jeg tror, jeg tager den her. Det er ikke særlig sådan, at man bare kan tage de store gaver. Der kommer til at hive musikken herhen. Ups, jeg var heldig, Timon. Lige snart vi har fået alle gaverne, så skal vi kæmpe mod hinanden. I 10 minutter, tænker jeg. Så det er bare med at være hurtigt, når det er. Vi får alle sammen bare træer, Jav. Hvad sker der? Jeg fik en nytter, Timon. Jeg er ikke bare heldig. Du har ikke engang nogen gave endnu? Vent, det har jeg ikke. Jeg selv. Du har for tid at flabbe, Timon. Kan jeg ikke lade komme i en 6'er seriøst? Bare en. Vi bliver aldrig færdige, når det bliver med sådan her. What? Jeg vandt igen. Jeg får en gave igen. Og der er nogen af jer, der ikke engang har fået noget endnu. Vidste I godt det? Den er mærkelig, den her. Når du så lægger den ved siden af. Se lige mig. 2 gaver allerede. Jeg flytter lige det her. Det fylder for meget. Godt, hvis jeg bedst må gris ikke må, så gør det selv. Det er alligevel udlagt helt fuldstændigt. Hvad er lige sang for, at der er nogen, der opdager det alligevel? Du siger ikke noget. Godt. Så er dig, Tigge. En 6'er. Hvis jeg får en gave. Jeg tror, jeg tager den her. Den virker ret god. Der er næsten ikke noget plads. What? Ikke noget plads. Der er ikke noget plads. Jeg fik en gave. Nå, det kan 6'eren ikke godt komme hele tiden. Jeg tager den her. Det er noget, jeg skulle til at få den. Det blev snydt, det var bare synd, Bonnie. Må få noget nu? Yes! Nu bliver det færre. Jeg har ikke engang fået noget nu, Timon. Det kører det for en 6'er nu. Du er ret, Timon. Nu har jeg den her. Jeg tror, der er for mange gaver på en måde. Ja, det er jeg lidt enig om. Hvorfor får jeg aldrig noget? Det er det, der sker, når man er irriterende. Du er mere irriterende end mig, Timon.
Det er i hvert fald ikke. Du har også bare taget ned i tale. Se, det er lige præcis når jeg flabet, så er det, at du ikke får noget. Ha? Jeg fik en 6 igen, hvor tror jeg, nu har jeg 3 gaver. Og hvor mange har I? Her. Og den her ser flot ud, så jeg tager den her. I må hellere være skynde jer lidt, længe jeg får alle gaverne. Hvordan skal jeg kunne gøre det, når den her terning kan bedre lide dig? Jeg kan godt forstå, at den kan bedre lide mig. Jeg fik en 6'er. Det betyder at tage en. Jeg tager den grønne. Den grønne er en smule farveødig. Nu vil jeg altså gerne have noget. Havrelokke! Det var bare synd. Det er ikke mig. Det var bare synd. Nu har jeg 4 gaver. Det går heldigt med alle de 6, jeg får, hva'? Så uheldigt. De er kun én. Får de for alle gaverne, der står for ham, når det er. Ja, det har jeg først tænkt mig, jeg tager bare for den, der er flest gaver. Nå, man må ikke tage for dem, der kun er en gave, bare så ved det. De skal have mere end en, for man må tage fra dem. Det lyder også bare Nu vil jeg også gerne have en 6'er. Endelig får jeg faktisk en. Det tog mig lang tid for at fik noget. Så er det kun de små tilbage. Sådan en grund er alle sammen af gamergaver. Og der kan jeg kun se hvad små ting. Men jeg ved aldrig, fordi det var i hvert fald ikke sådan, da jeg åbnede de der normale gaver. Jeg fik en javer. Så heldig, jamen er javeren javer. Du kan jave en javer, hvis du javer. Jeg skal vise med mig selv javer. Du siger bare javer uanset hvad. Det er rigtigt javer. Du mener ikke at komme og få en, vel? Nej, jeg får nogen hele tiden. Jeg er godt heldig endelig. What? I har kun en. Der er stadig nogen af der kun er en, imens så har jeg har bare sådan 5 i alt. Bare prater du den, så meget du er væsen for det. Men bare vent til, når vi skal kæmpe mod hinanden. Så vil jeg bare tage for dig, fordi du har flest. Det er helt glemt. Men lige chancen for, det virker som om jeg ikke kan være heldig alligevel. Og jeg alligevel får alle sammen uanset hvad. Til eksempel, nu får jeg egentlig. Nå, far. Nu får jeg en igen. Jeg er faktisk også okay heldig. Jeg har 3 gaver nu. Jeg er så heldig, jeg har en stadig. Jeg er den eneste, der ikke har nogen. Jeg snakker om I 2 her, der heller ikke har. Det gør ubalanceret det her. Det gør en skraldspil det her. Det burde nerf for det. Han er alt for OP. Yes, endelig. Det er først min nummer 2 gave, mens så Freddy har 5. Så lucky. Hvor lucky kan jeg blive? Jeg må kun nøjes med 1. Det ser slut til aldrig nogensinde får mere end 1 Timon. Det får jeg jo heller ikke. Jeg er faktisk også ret heldig, Det gør mig fair. Jeg synes, det er fair nok, det her, Det synes jeg i hvert fald. Ja. Nu har jeg 2, så ikke lige så slemt som før. Det gør ikke, at det kun er små, men de samme gaver lige nu, det er som om. Jeg håber, de er gode. Ja, de er lidt store nok. Giv mig en 6'er, Timon. Endelig, yes, jeg fik. Endelig. Min nummer 2 gave. What? For de går bare rundt med 5 gaver. Og nu ser jeg 6 gaver, ikke? Godt nok. Du har ikke fortjent flere, Freddy. Du har alt for mange. Nu fik jeg en 6'er. Det tror jeg overhælder Freddy. Jeg er lige så mange som Freddy nu faktisk. Jeg er lige så heldig. What? Så tager vi også for dig. Det er så utroligt så heldigt, man kan være ret, Timon. Jeg får hele tiden noget, what? Og nu er det snart færdigt, kan jeg se, med at få dem alle sammen. Jeg fører over der, Freddy. Jeg troede lige, jeg kunne blive med for først, selvom det ikke er noget med det at gøre, men det er bare sjovt, når man har nu flere gøre, man får. Der kom der en. Hvorfor er det kun
Hvorfor ikke seriøst kun Freddy og Bonnie kan få noget? What? Ikke kun de andre. Sidste så har kun én. Imens jeg kun har 2. Okay, nu har jeg 3. Ha. Det kan jo forestille mig, at du vil sikkert ikke engang slå en 6, fordi du skal være så uheldig, umiddelbart. Jeg ved ikke, hvad der sker, for jeg skal være så uheldig. What? Selv jeg er heldig, og jeg er den ene mest uheldigste. Men er det 3 nu? Seriøst? Det tager godt nok lang tid, det her. Så skal jeg bare 3 6'er mere, og så der kan det endelig komme kamp. Og så bagefter det, så er det, vi smutter hjem igen. Der sker ikke rigtig noget med den terning. Du fik faktisk en gave den her gang. Ja, nu har jeg mindst ikke kun én for en gang skyld. Det er ikke lige, det sker for en unlucky over en unlucky. Det er nok fordi, du snyder på et tidspunkt. Ja, den der oppe i der, det kan godt være. Nå, det gjorde I alle sammen lige meget. Det var især Pismo Gris, der snød. Jeg klikkede ikke engang på den. Sådan. Ha. Nu får jeg se. Jeg troede lige, jeg kunne få en igen. Det var godt nok utroligt, at der aldrig nogensinde kommer en 6'er nu. Det er fordi, jeg har fortjent nu. Nå, bare glem det. Det her tager en evighed. Jeg skal for det her jav. Der vandt jeg igen. Det kommer jeg at få det med få, åbenbart. Det er en 4 i sin sejr, mand. Det giver ikke nogen mening til, mand. Men nu får jeg 6'er. Bare glem det. Jeg kan nok blive taget, hvis det er for, at jeg får den sidste også. Jo. Nå, det er hun kan bare gøre noget ved det. Ha? Jeg fik lige den sidste gave, jo. Okay, nu stiller jeg uret til 10 minutter, for det nu. Så snart det går 10 minutter, så slutter det. Det er lige før, vi bare skal tage på 5 minutter, for det skal så bare videoen på lang tid. Men vi skal også åbne gaven oveni. Jeg stiller op på 5 minutter, så ser vi. Og så kommer vi til det der, hvor vi skal stjæle for hinanden. Okay, jeg skal lige finde min stopur. Nå, det timer den hedder. Og nu starter jeg den. Når jeg ikke god idé, at jeg tænder for den her. Så jeg ikke bare skal høre den. Okay, nu må jeg skynde os, hvor længe tiden går. Nå, det er dig, Bonnie, fordi den Foxy slog før. Jeg kan bare høre TikTok hele tiden. TikTok. Kroft. Ha. Ja, det ser jo ud til, at igen det der møgform der. Yes! Hvem har flest af jer? Jeg tager bare for den fleste hele tiden. Bare for at gøre det mere balanceret. 4, 5, 6, 7, og der er 7. Det var flere end Freddy. Jeg tager en for Bonnie. Så tager du min største. Ja, selvfølgelig. Det er jo den, der er den bedste jo. Sådan er det så meget altid. Nogle gange kan man også være uenig med de store. Det ved jeg godt, men jeg tager bare chancen. Ja, her fik jeg endelig en 6'er. Det tror jeg tager fra Freddy. Jeg tager den her kæmping. Ha. Var det tæerne? Nå, nu er det ikke på første mere, hva'? Jo, det er det stadig, hva'? Selvom det ikke er noget, det jeg gør, men... Den står og fylder ret meget. Ja, det kan man bare ikke gøre noget ved. Jeg tror bare, det ligger med andre. Den er nødt til at sørge for, at den flyver i luften. Nå. Skynd ud, Foxy. Kom. Vi skal så hurtigt som muligt. Det kan sjovt, hvis det var ved at spille tid hver gang, jeg var på første. Jeg må tage en jav. Men jeg ved ikke, hvem der er flest jav. Det er bare en jav. Jeg tager bare den her jav. Den er også en flot farve jav.
Nu er kun de små gaver tilbage. Til gengæld har du stadig sindssygt mange gaver. Kan jeg vide, at jeg lige kan få en comeback? Jeg må bare ikke tage noget. Du må ikke tage noget. Jeg tager for Foxy, Timon. Jeg tager den her kæmpe. Timon. Nej, jeg bliver små krigsfører. Nå, det mindste er det ikke Tigge. Så er det. Så tager jeg bare ikke så mange gaver. Jeg tager din Foxy. Yes, okay, nu kan jeg stikke. Jeg har alle de gode gaver. Jeg tror, jeg tager for Tigge. Tager den lille af. Du er så rig. Nå, Freddy. Det ses du til, at jeg tager den tilbage igen. Okay, nu vil jeg gerne. Nå, nu skete der noget. Det er mig. Jeg begynder at få mange gaver faktisk nu. Hvad for en skal jeg stjæle fra? Jeg tror, jeg tager den her. Hvorfor tager du fra mig? Nå, jeg har også en af dem, der har flest lige meget. Nu har jeg ikke flest mere. Nu er jeg ikke juleæg. Jo. Det synes jeg også ikke en 6'er jo. Hvem flest jo? Det var Tigger jo, tror jeg. Han er lige så mange som Bonnie, men jeg tager for Tigger, fordi Tigger skal være mere spændende jo. What? Kan jeg nu være lucky? Det er faktisk lucky, Timon. What? Du har mange gaver, Foxy. I hvert fald 5. Nu er det min, Timon. Alle tager bare den, Timon. Jeg tænker, det er den der en af de flotteste. Du har til nu, hvor jeg skal begynde at blive mere med. Du lammer. Du lammer. Nå, det var bare synd. Du nåede ikke at få det slag, Tigge. Må jeg godt lige få det slå? Nej. Bare fordi du ikke vil miste mere. Du har sikkert bare taget for den anden alligevel, fordi jeg begyndte at få nogle kedeligere gaver. Nå, men så er vi kommet til det der, hvor vi skal åbne dem og se, hvor heldige vi har været. Skal betale for at få dem til at betale igen bagefter. Mindre det ikke er særlig store gaver. Hvad er i chancen for, at vi er uheldige nok til det? Jeg sørger lige for, at den ikke får så meget strøm. Nå, jeg vil gerne åbne mine gaver først. Jeg er klar til at se, hvor heldig man kan være. Så får jeg et juledæk. Hvad skal jeg bruge det til? Nå, det kan være måske... Nå, hvis nu får en bil engang, så kan det godt være. Kan jeg er lidt heldigere med den her. Min bedstemor krigsbamse. Du er godt heldig, var Freddy? Jeg skal så klæde på den. Ups, jeg gjorde det vist igen, var Timon. Hvor du heldig, det jeg havde haft. Jeg kan også bytte med en anden på et tidspunkt. Næste gave, jeg skal åbne. Hvordan i verden? What? Igen det der, hvorfor? Hvordan kan der den her kæmpe bamse være sådan en minigave? Jeg skal for kun få skrold. Okay. Den skulle være for meget god.
Endnu en bedstemor krigsbamse. Nå, det er ikke nogen mening. Men så... What? Jeg fik en guitar. Men det er mere til Bonnie, det her. Det kan være, Bonnie kommer med noget, som han gerne vil bytte med. Det tror jeg ikke, for jeg har kun fået sådan nogle rigtig skraldgaver. Jeg har kun de små, faktisk, fordi det tror alle mine store. Nå, så er vist min tur at åbne. Forhåbentlig der er heldigere end Freddy. Forhåbentlig tager du fejl. Hvad kan man gemme sig i den her rigtig gode her? Så får jeg bare en mærkelig babytelefon. Det er endnu mere skrald end for alle Freddy's til sammen. Nå, jeg kan ellers få. Så får en babydukke. Jeg får kun babyting. Ja, det glæder dig, Tigger. Jeg synes ikke, det er så sjovt, Freddy. Det synes jeg skal til det. Nej, jeg fik da en lampe. Hvordan kan den hoved være derinde? Jeg føler mig heldig. Endnu en lampe. Så jeg har fået 2 babyting og 2 lamper. Så heldig var. Og der er ikke engang nogen, der gider bytte med mig, sikkert. Jeg er klar. Nu skal jeg åbne den rigtig store gave. Der er sikkert noget rigtig godt i den. Ja, jeg vil lige sange for, at det skrald, når det er sådan en kæmpe gave. Det er bare ikke nogen mening, hvis det var. Det er lækker. Det var alligevel Crash. Nå, du åbnede den anden i stedet for. Det er lækker ret meget. Så får jeg madras. Okay, nu åbner jeg en kæmpe stor gave. Jeg er klar til at se, hvor heldig jeg er. Du fik en motorsav. Det kan i hvert fald. Det er sådan en tøjbånd ting. Men jeg kan kende til ham. Det vil jeg gerne have. Det er rigtig godt. Jeg er selvfølgelig rigtig heldig med, at jeg skal få alle mine skrald. Jeg skulle lige sparke den. Det var sjovt, at den kom løbende. Nej, det er sikkert bare skrald uanset hvad, fordi det er små. What? Hvordan kan den være i? Så får jeg Harley Quinn hammer. Den her hun slog mig med en gang. Det gør hun sindssygt i hovedet. Hvad er det for en psykopat, der har tænkt, der skal have våben med gaverne? Ja, jeg fik alt våbne. Ja, det kan jo godt være, jeg også måske også får våben. Ja, jeg prøver at åbne den her. Så får jeg selvfølgelig voxy-plakat, ja. En dulle-plakat. Ja, den det kunne være, så bliver det en dul. What? Det er en rød krystal, det her. Jeg er rig. Jeg er sikker på, at det er bare en maske. Prøv lige at se den. Hvordan kan det her bare være en maske? Den er jo lavet af rød. Det kan ikke huske, at de der røde sten hed. Rubiner, hvad det nu er for noget. Bare til rig nu. Det er jo sindssygt mange penge værd, det her. Jo. Nu er vi i hvert fald 100% for her Foxy helt klart den mest heldigste af dem alle. Bortset så får jeg også et skakspil, ja. Det kan være sjovt nok, det er bedre end vores, i hvert fald. Jeg skal for, at du skal have meget bedre ting, end vi skal.
så får jeg også en sæt rustning. Ja, men nu ved vi i hvert fald, at Foxy er den mest heldigste med alle. Det skulle have været mig. Jeg prøver lige at åbne mine gaver, I er klar til at se, hvor heldig jeg er. Hov. What? Haha, det jeg gerne have haft en computerskærm. Det er godt, vi kommer til at bytte på et tidspunkt. Jeg er lige chance for, at der er noget, du har byttet noget af det bedste. Til gengæld får jeg selvfølgelig en basketball. Det har faktisk den mest normalste overhovedet været, de her gaver. Det føles lidt som om, vi er gamers på måden, og det er så mærkeligt noget, det her. What? Jeg fik en hundeskål. Nå, jeg har ikke nogen hund, men jeg kan drikke af den selv. Det vil sige, det ser rigtig normalt ud, som om jeg er en hund. Det er hele tiden ved at crash. Hvor er heldig, så får jeg notebog. Nu har jeg den der dagbog. Hvor selv de skraldting er gode. Jeg kan ikke lide den i bilen. Det kan muligt være mere heldig. Du kan muligt være mere heldig. Jeg fik det Lendo-skeleton hoved. Haha, den kan du også bare sælge for helt mange penge. Og der selv til Darklings kan det der sælge det. Jeg har bare glemt det, de har selv nu. Nu er jeg åbner en gave, Timon. Jeg åbner Timon. Jeg crasher, Timon. Jeg fik en globus, Timon. How heldig kan jeg blive, Timon? Hvad skal jeg for alle, som skal tage dansk? Jeg fik også en bog, Timon. Så jeg skal jo køre Timon bog. What? Hvad skal jeg for alle skal have bedre gaver end mig? Ups, jeg fik en klækker for i bamse. Jeg skal så åbne den her. Jeg fik en hamburger også en bank til mig, så jeg kan bare gøre det hjemme hos mig selv hele tiden. Endnu en gang, hvordan vil verden kan de her vanlige gaverne. Jeg fik også skjold til mig. Skal jeg have skjold til mig? Okay, jeg vil gerne bytte med det sammen. Hvad siger du til at få den her bytte den her med din guitar? Det er en aftale. Det kan jeg nemmere spille computer. Jeg manglede også en skærm til min computer. Jeg havde også egentlig sindssygt computer, fordi jeg brugte næsten alle mine penge på det. Jeg har sparet virkelig godt. Nu har jeg en guitar, man. Der er ikke nogen, der gider at bytte mig, tror jeg. Jeg har kanskje nogle baby-ting. Nå, jeg skal i hvert fald være med om der nu. Nu skal jeg få penge af den her. Jeg ved ikke, hvor mange værd det er. Men man kommer ikke til at kunne vide det. Men nu tager jeg hjem. Ja, vi tager alle sammen hjem nu. Åh nej. Der kom tanker om, hvordan skal jeg bære de her ting nu. Haha, nu skal jeg betale for det der igen. Jeg kan lige tænke, der kan jeg få solgt den her, så jeg kan bare betale for os alle sammen, fordi jeg alligevel bliver rigtig rig. Jeg vil gerne vise dig en rødbensting. Rubin, hvad nu hedder. En rubin? Ja, den er meget her. Okay. Hvad er det? Wow, der var det i går. Det er faktisk 500. Det har jeg faktisk 1 million kroner værd. Her får jeg 1 million for det. Det er ting. Sådan, nu har jeg 1 million kroner i arv. Ja, jeg har det i hvert fald. Men jeg skal nok betale for os alle sammen for at få til vores ting til vores huse.
Jeg ringer lige til ham der og går for i din så. Vi har nu fordi nu får nogle flere ting, hvis du skal teleportere. Peng. Det var godt svar. Hvor blev jeg af? Nej, det bliver som krig. Så har du selv taget væk? Ja. Jeg tænkte, vi ikke havde brug for ham. Så er jeg her. Og jeg troede, jeg skulle til at flage på som krig. Jeg betaler for dem alle sammen, jeg. Okay, hen til dit hjem. Og så får du dine ting til dit hjem. Så sørger jeg for, at det kommer ind på dit hjem. Og så kommer det på dit hjem. Og så ind til børnens hjem det her. Og du får også det her til dit hjem. Ups, det ser ud til at have mine ting i mit hus, Timon. Det var ret mange penge, fordi det var ret mange ting, jeg skulle tale. Og der var kun en til alle sammen. Der var det 500 kroner ting værd. Så det vil sige... lad os bare sige, du skal betale 5.000 kroner. Det tænker jeg jo. Nå, det kan være nemmere at komme hjem. Kan vi bare den... Jeg vil gerne betale for at sørge for, at jeg sådan kan hjælpe så til hjem. Du bruger mange penge lige så snart du fik den her 1 million kroner. Ja, ikke. Nå, 2.000 kroner for det. Det tænker. Nå, mit arbejde er gjort. Jeg var inde ud festen. Det virker nok ret urealistisk.